Siden valget i juni har der vist sig en stadig større uenighed om asylpolitik mellem Socialdemokraterne på den ene side og Radikale Venstre på den anden. Her kommer den radikale gruppeformand, der også er partiets ordfører, når det gælder udlænding og integration, Sofie Carsten Nielsen. Siden overskiftet så har vi hørt Socialdemokratiet og SF gå ud og sige, at vi har taget fejl, når det gælder spørgsmålet om, hvor store vanskeligheder og problemer vi har med integrationen her i landet, har vi i 25 år taget fejl. Vi skal tale åbent om konflikterne. Hvorfor er det forkert? Det er heller ikke forkert at tale åbent om konflikterne og også om de problemer, vi har med integration. Selvfølgelig skal vi det. Det synes vi faktisk, vi har gjort i mange år. Men så kunne vi jo starte med at handle og sige, lad os så komme i gang med den. Lige når folk kommer til Danmark. Men du siger jo så alligevel, at det er forkert, fordi S og SF siger to ting. De siger, at vi skal tale åbent om konflikterne, men de siger også, at vi har i 25 år ikke gjort det. Der har ligget en dyne, ganske apropos, af politisk korrekthed over det felt. Er du uenig i det? Ikke hele vejen igennem. Jeg tror, det er rigtigt, at sådan år tilbage var der for mange over hele det politiske spektrum, som sagde, først så kommer flygtninge hertil, så skal vi kigge på, har man traumer, så skal det behandles, så skal vi lære sproget, alle skal lære sproget, og så går der år med det, og så tænker vi, hvad kan du egentlig bidrage med? Nu skal du i arbejde. Og det har været forkert. Det var sådan, I tænkte også i det radikale Venstre? Nej, år tilbage, ja. Hvornår holdt I op med det? Uha, det er mange år siden. I al min tid har vi aldrig tænkt sådan. Er det det? Ja. Okay. Så når vi ser på Dansk Folkeparti og andre partier, som i mange år DF, før nogen andre, har sagt, der kommer kæmpe problemer, vi undervurderer dem, kulturelle forskelle betyder meget mere, vi kommer til at se parallelsamfund, vi kommer til at se ligestillingsproblemer i mange flygtningefamilier her i landet, ligestillingsproblemer, der bliver ved ikke i en generation, men i to, så siger du, det har I hele tiden vidst. Nej, men jeg synes bare ikke, at Dansk Folkeparti peger på nogle løsninger. Men peger Dansk Folkeparti på problemer? De peger da helt sikkert på problemer. Jeg synes også, vi peger på problemer. Der er da kæmpe problemer med ligestilling nogle steder, med ghettoisering, med undertryk. Men er det ikke rigtigt, Sofie Carsten Nielsen, at Dansk Folkeparti langt tidligere end nogen andre, langt mere systematisk, langt mere vedholdende og langt mere grundigt satte de her spørgsmål på dagsordenen for 20 år siden, da ingen andre gjorde det? Det er fuldstændig rigtigt, at Dansk Folkeparti har været med til at sætte en masse problemer på dagsordenen. Så Dansk Folkeparti havde ret. Når det gælder diagnosen, havde Dansk Folkeparti ret. Nej, det er jeg faktisk ikke enig i. Diagnosen er jo ikke, at alt ikke er lykkedes her i Danmark, og vi kan ikke finde ud af integration, og alle indvandrere er et problem for Danmark. Det er en gal diagnose. Der er masser af mennesker med anden etnisk baggrund, der går på arbejde hver dag, bidrager, lægger masser af kroner i statskassen. Når Dansk Folkeparti gik ud for 20 år siden og sagde, at der kommer store kulturelle problemer, og de gik ud for mange år tilbage og sagde, at der er ligestillingsproblemer i flygtningefamilier, som I ikke vil tale om, de politiske ret korrekte ikke vil sætte på dagsordenen, så havde Dansk Folkeparti ret. Jeg har sat den på dagsordenen, og vi har havde talt Dansk Folkeparti om det i masser år. De har ret i, at der er problemer, og var det sådan, de har bare ikke ret i, at det er det eneste. Og var det sådan, at Dansk Folkeparti for 10-15 år siden var de eneste, der turde tale om de spørgsmål? Nej, det er jeg faktisk heller ikke enig i. Det er du men ikke det er enig meget, meget sværere at blive hørt, når man samtidig siger, at det ikke kun er problemer. Så er det meget sjovere det at sige om radikale. Du har sagt om Socialdemokraternes valgkamp. Du sagde om Socialdemokraterne, de spillede udlændingekortet, fordi de vidste, at det var en populær holdning i befolkningen. Mm. Det sagde du 27. oktober. Hvad mener du med det? Jeg mener, at det er populært at tale folk ned, som kommer hertil med en anden etnisk baggrund. Taler Socialdemokraterne folk ned? Det gør de. Henrik Sass siger, at det vigtigste for ham, det er, at der kommer færre og så få som muligt med ikke-vestlig baggrund. Så det, du siger, det er, det politikskifte, vi har set hos Socialdemokraterne de sidste halve år, det er et, de har foretaget af hensyn til vælgerne? Jeg tror, Socialdemokraterne er i hvert fald helt sikker på, at Henrik Sass mener det. Jeg tror ikke, at jeg skal stille spørgsmål ved, om de mener det. Jeg tror faktisk, de rigtig mener det. Det er det, du har gjort. Du var ude og sige, jeg citerer dig en gang til, de Socialdemokraterne spillede udlændingekortet, fordi de vidste, at det var en populær holdning. Ja, de ved, det er en populær holdning, de spiller det ind, og jeg tror som endt også, at de mener det. I hvert fald nogle af dem. Der er jo så også nogen, der øjensynligt ikke mener det. Så du ser et splittet socialdemokrati i dag? Jeg hører i hvert fald forskellige stemmer, og det jeg er optaget af, det er da at komme i dialog med dem, der gerne vil have, at Danmark kommer i en anden retning, men end den, der bare handler om. Men når du går ud og siger det her, når du går ud og siger, at Socialdemokratiet har bevæget sig i retning af, hvor vælgerne ligger, så siger du vel også dermed, at du betvivler, at deres analyse i dag, når vi hører den ene socialdemokratiske politiker efter den anden gentage ord til andet, det der nu er partiets holdning, så siger du, du er ikke sikker på, at det er partiets holdning. Jeg er sikker på, at det er partiets holdning, som de tegner der. Jeg kan høre, at der er socialdemokrater, der mener noget andet, og dem vil jeg rigtig gerne tale med. Hvad mener du med det?
Det, jeg mener, er, at der er der socialdemokrater, der er der også nogen, der stemte imod L87, den her lov om at tage smykker fra folk og forlænge familiesammenføringen til 3 år. Hvor mange socialdemokrater var der stemte imod, Sofie Carsten Nielsen? Ja, det var der 3, der gjorde. Så de radikale venstre vil føre politik med 3 socialdemokrater? Vi vil føre med alle de mennesker og socialdemokrater og andre rundt omkring, både i Folketinget, men egentlig har jeg langt mere fidus til alle de mennesker ude omkring Folketinget, som godt kan se, at den her retning, som jo en meget stor del af Folketinget har lige nu, den bringer ikke Danmark til rigtig sted. Lige nu, Sofie, når du beskriver det her, så lyder det fuldstændig som om, at du forventer, at Socialdemokratiet ændrer politik. Gør det det? Jeg håber, de på nogle områder gør det, men jeg er ikke sikker på, at de ændrer politik, men det kan være, at vi kan forhandle os til noget andet. Om stramningerne, der sagde du i december, at tage værdier fra flygtningene, for ikke flygtningestrømmen til at stoppe, de kommer alligevel. Jeg synes ikke, at det ser ud til, at der kommer færre flygtninge, selvom vi behandler dem dårligere. Det er vel bare faktuelt forkert. Der kommer der stadig flere. Vi har behandlet flygtningene stadig dårligere over det sidste halve år. Man må vel konstatere, at vi har ikke nær det antal, man har set i for eksempel Sverige. Ja, og man må også konstatere, at skræmmekampagnerne, som regeringen har ønsket at føre med et stort flertal i Folketinget, også virker. Ja, jeg tror også, vi kan skræmme mennesker andre steder hen. Men det er også et helt andet svar. For en tid. Vi skræmme et andet sted hen, men der bliver ved med at komme flygtninge. Fordi i december, der sagde du, de her ting, som at tage værdier fra flygtningene, får ikke flygtningene til at stoppe, de får ikke til ikke at komme til Danmark. Nu siger du, jo, det gør. Altså, der kommer stadig flygtninge til Danmark. Kommer flere nogensinde? Der er aldrig nogen, der har påstået, heller ikke regeringen Sofie Carsten Nielsen, at flygtningestrøm ville forsvinde fra den ene dag til den anden. Nej. De stramninger, vi har set over de sidste halve år... Men så er det heller ikke en løsning, hvis man vil have det til at stoppe. Hvis vi tager de stramninger, vi har set over de sidste halve år under et, vil du så benægte, at de stramninger har reduceret antallet af flygtninge, der kommer til Danmark? Jeg tror, at de har været med til at skræmme nogen andre steder hen. Det var vel også det, der var pointen. Men så har I vel også taget fejl. Når du gik ud så sent som i december og sagde, at det her vil ikke virke, det vil ikke få flygtningene til at søge væk fra Danmark, du tog fejl, det virker, stramningerne fungerer. Nej, det får ikke flygtningen til at søge, til ikke at flygte. Nej. Der kommer masser. Jeg er da helt åben omkring, men det får bare ikke det til at stoppe. Der kommer stadig flygtninge til Danmark. Carsten Nielsen, til Danmark. Det er, at du opstiller et argument, som ingen nogensinde har lavet. Du sagde i december, flygtningene kommer alligevel underforstået også til Danmark. Og det gør de da også. Ja. Der kommer flygtninge hver men dag. Vi er enige om, at de kommer helt langt mindre tal, end de ville have kommet, hvis ikke stramlingerne blev gennemført. Lige nu. Jeg tror, det er rigtig svært at sige. Lige nu kommer der lidt færre, men i december kom der flere end nogensinde. Sverige har i september, oktober, november og december åbnet for 114.000 asylansøgere. Vi har i samme periode taget 14.000. Det er en forskel på 100.000. Ja, det må man sige. Ja. Ja, det var det også før. Der er hele tiden flere, der har ville til Sverige, nu er det jo så Sofie Carsten Nielsen, forskellen på Danmark og Sverige er, hvilke stramninger har man indført? Vi har indført stramninger. Derfor kommer der færre her. Jamen, jeg tror, det er rigtigt, at man kan skræmme nogen for en tid et andet sted hen, men der kommer for jo bare tid, stadig Sofie flere Carsten Nielsen. Hør end nogensinde. Prøv at lytte til statistikken. Over den her 4 måneders periode har Sverige skulle tage imod 114.000. Vi har taget 14.000. Ja. Du kan vel ikke påstå, at stramningerne ikke gør en kolossal forskel? Nej, men det gjorde sådan var det også før. Sådan var det også, da vi sad i regeringen. Der var også flere flygtninge, der kom I til Sverige. I strammede jo som bekendt også i regeringen, da I havde regeringsmagten. Sverige havde også en lempeligere politik, så det beviser jo ikke noget som helst. Det beviser da, at man kommer hen til de lande, som man har hørt er rare at være i. Og det viser, at stramningerne virker. Og så viser det, at der ikke er styr på EU's ydre grænser, fordi det er så der, det viser, man skal stramme, at stramningerne hvis man virker. Overhovedet vil have noget til at virke. De stramninger, vi har gennemført. Jamen, hvad er det, der skal virke i forhold til? At reducere antallet af flygtninge, der kommer her til landet. Ja. Men prisen bliver høj for det. Okay. Prisen bliver, at det bliver meget sværere at få integrationen til at virke, når det handler om, det er at fortælle folk, at her i Danmark, der er ikke rart at være. Der tager vi smykkerne fra dig. Din familie kan ikke komme hertil, og du bliver jo et reduceret lumping. Ja eller nej? Har stramningerne reduceret antallet af flygtninge, der søger til Danmark? Det ved jeg ikke, men det kunne godt se ud, som om man har skræmt nogen væk. Det er et ja. Jamen lad os nu se, hvor mange der kommer i næste måned og måneden efter. Alright. Du sagde 27. oktober, den der med, at nu kan vi ikke tage imod flere flygtninge, den pisser mig af. Hvorfor? Fordi at det er at bilde folk ind, at vi kan sætte verden omkring os i stå, og det er noget, vi kan sidde og styre i det danske Folketing. Og det synes jeg er hykleri, fordi det kan vi ikke. Vi har ikke en hane i det danske Folketing, hvor vi kan skrue op og ned for flygtningestrømmen, hverken til Danmark eller Europa. Og vi taler, jeg er godt klar over, at du sikkert er træt af at høre om det, men vi taler bare ikke om, hvor er det, vi løser problemerne henne. Jeg tror ikke, jeg har lavet et program de sidste halve år, hvor vi ikke har diskuteret, hvor vi skal løse problemerne. Men fortæl mig lige her. Derfor, når du siger, at den der med, at vi ikke kan tage flere, der er jo ingen, der påstår,
heller ikke i SF og Socialdemokratiet, at der ikke er flygtninge, og der ikke kommer flygtninge. Når vi ikke kan tage flere, så handler det om, at blandt andet Socialdemokratiet nu siger, vi har nået vores bæreevne, vi kan ganske enkelt ikke integrere flere. Er det forkert? Ja, det kommer an på, hvor dygtige vi er til det. Og hvis vi nu lagde alle kræfter i det, så ville vi kunne det. Men jeg har ikke noget mål om, at der skal komme flere flygtninge til forstå. Danmark. Det skal jeg lige forstå. Hvis vi lagde alle kræfter i, så ville vi kunne. Det vil sige, at vi har ikke lagt kræfter nok i at få dem integreret. Vi taler kun om antal. Vi taler kun om, hvordan kan vi stramme, så vi kan skræmme nogen væk. Vi taler ikke om, nu er vi endelig begyndt at tale om, hvad gør vi egentlig med alle dem, der er her, i stedet for at sige, det er ærgerligt, du kan ikke lave mad, du skal blive boende på asylcentret. Du må ikke flytte uden for længere. Det kommer da ikke til at fremme, at folk kan bidrage til det samfund, de er kommet til. 0,67% af de syrere, der kommer til Danmark, får deres uddannelse anerkendt. 0,67, altså mindre end 1%. Efter 4 år i Danmark er det 13% af de syriske flygtninge, der er i job. Er det en lille opgave at få det vendt? Det er en gigantisk opgave. Det er en kæmpe opgave, og derfor burde vi bruge alle vores kræfter på at løse det. Hvordan skal det blive anderledes? Det skal blive anderledes ved at vende bøtten om. Jeg tror, jeg startede med at sige det her med, at vi har fejlet alle sammen. Det startede du sørme ikke med at sige. Jeg sagde, vi startede med, ikke kun os, men alle i politik, at sige, først så behandler vi traumer, så ser vi på sprog, så ser vi på job. Så det bliver vi nødt til at vende om. Det Radikale Venstre beder også sige, at du er en del af ansvaret for den fejlslagne integrationspolitik. Det gør alle politikere i Danmark. Og det er en fejlslagne integrationspolitik. Noget af den er, der er jo masser af ting, der virker ude i kommunen. Mennesker, der kommer i job. Der er mennesker, der aldrig nogensinde lægger systemet til næste. 30% af de syriske flygtninge er i job. Er det en fejlslagne politik? Ja, det er da en falliterklæring, at man ikke har flere i arbejde. Hvilke job skal de mennesker have? Lige nu tror jeg, at rigtig mange af dem skal have job på en eller anden form for indslusningsordning, som handler om, at når man ikke har de sproglige kompetencer, når man ikke har en kulturel forståelse af, hvordan fungerer det danske arbejdsmarked, for det er en ret speciel størrelse, så er man nødt til at komme ind på en praktikordning, på en flygtningelærlingeordning med en indslusningsløn og lærling. Det er noget, der kræver statslige ressourcer, når det skal etableres og sættes op. Det er noget, der kræver en eller anden form for statstilskud. Sikkert. Det er noget, der gør, at folk ikke bliver, skal vi sige, selvforsørgende. De vil stadigvæk have brug for statslig hjælp alle mulige steder hen. Mm. Det vil sige, en indslusningsløn bliver dyr. Jo flere flygtninge vi tager, jo dyrere bliver den. Det er ubetinget sådan, at jo flere der kommer, så skal vi bruge ressourcer, men det er langt, langt dyrere at passivisere mennesker år efter år efter år, eller lade dem sidde asylcentrene og rådne op og blive helt passiviseret. Det bliver meget dyrere for vores samfund. De job, de mennesker skal få, også efter et kursus, det bliver meget ofte job, det har vi i hvert fald set historisk, i den lave ende af arbejdsmarkedet. Mm. De kommer til at konkurrere med danskere, der allerede i dag står og konkurrerer med østarbejdere, for job, der måske giver en timeløn på 114 kroner. Mm. Så konsekvensen af den politik, konsekvensen af at tage det antal flygtninge, I ønsker, konsekvensen af at give løn med et slutningsjob, det bliver, at de skal konkurrere med danskere om de stillinger. Ja. Det antal flygtninge, vi ønsker. Jeg har ikke sat noget tal på et antal flygtninge, vi ønsker. Jeg har ikke sat invitationer rundt i verden. Konsekvensen af jeres politik bliver... Og der er ikke nogen andre, der kan sætte et tal på, hvor mange flygtninge vi kan have i Danmark. Det er der ingen, der kan. Er vi enige om, Sofie Carsten Nielsen, hvis I fik gennemført jeres politik i morgen, så ville Danmark få flere flygtninge, end vi gør i dag? Det er jeg ikke helt sikker på, fordi vores politik vil handle om, at man faktisk fik strammet op der, hvor man kan. Og det ved EU's ydre grænser, det er jo dem, der er gået hul på. Det er derfor, og så lad os lige komme tilbage til det med indslusningslønnen. Vi er enige om, at de job, som de her mennesker kommer ud og tager på arbejdsmarkedet, på et gartneri et eller andet sted, det er et job, som en dansker ikke kan få. Nej, det er altså ikke sådan, at når der er en, der har taget et job, så mangler der for evigt. Vi har ikke et bestemt antal job i Danmark for evigt. Vel? Der bliver hele tiden skabt nye job. Så hvis vi har de her mennesker skal ud på en indslusningsordning. Jeg mødte en arbejdsgiver i den her uge, så jeg talte med ham. Han kan ikke få personale. Han op på mangler... på Nova, ikke? Præcis. Ja, det er det eksempel, vi bruger. Det er det eksempel, vi bruger i øjeblikket. Men det ændrer jo ikke ved, Sofie Carsten Nielsen, at hvis man har en dansker, der står på kanten af arbejdsmarkedet, som måske har svært ved at takle sådan et job, som har brug for en indslusningsløn, som har brug for noget hjælp, så kommer der altså en flygtning ind, der vil få indslusningsløn, og som vil få det job, som danskeren måske kunne have fået, hvis man havde hjulpet ham eller hende. Ham, og skal vi da også hjælpe? Han skal ikke på en indslusningsløn. Den er netop forbeholdt dem, de flygtninge, som ikke har de sproglige forudsætninger, som ikke har de kulturelle forudsætninger. Men sandheden er den... En dansker, som vi har en hel masse, heldigvis, beskæftigelse. Men sandheden er den, og det som alle statistik og det som al erfaring viser, det er jo, at de job, som denne her gruppe kommer til at konkurrere for, er lavtlønsjobs. Det rammer danskere i lavtlønsjobs. Mm. De boliger, de skal få, det er almene boliger, det er boliger, der bliver bygget rundt omkring. Derfor skal vi bygge nogle flere. Ja, tak. Men det
er indlysende, at de danskere, der bliver berørt af det her, er danskere, der i forvejen har det svært, som i forvejen har det svagt. Det er i forvejen for den folk, der har lavt lønsjobs, og som kæmper for at få de boliger. Nej, det er jo et politisk valg, om vi synes, det skal handle om at sætte den ene udsatte gruppe ud over for den anden. Det synes jeg ikke. Det er ikke sådan, at vi i Danmark kun kan rumme et bestemt antal mennesker, og så kan vi aldrig nogensinde klare mere. Der er nemlig ingen politikere, ikke engang Dansk Folkepartis leder, kan sige, jeg vil have et eller andet bestemt at sætte et tal på et stykke papir. Sådan kan man jo ikke forholde sig til. Men det her har vi været, kan mere i Danmark. Ja, vi kan mere. I har i 25 år sagt præcis, hvad du siger nu. I har sagt, at vi kan gøre det hele. Vi kan gøre noget både for danske statsborgere, vi kan gøre noget for flygtninge. Vi skal nok overkomme det hele. Faktum er, det vi kan se, det der sker i dag, det er, at de vælgere, det går ud over, er folk, der typisk ikke stemmer på det radikale venstre. Næsten halvdelen af jeres vælgere bor i hovedstadsområdet. Mange af jeres vælgere er særdeles højt uddannet. Mange af jeres vælgere har særdeles høje indtægter. Virkeligheden er, at de her mennesker kommer til at tage job og boliger for folk, der ikke stemmer på det radikale venstre. Nej, ja, det er fuldstændig ligegyldigt, hvem de stemmer på. Er det rigtigt, hvad jeg siger? Nej. Jo. Det er fuldstændig ligegyldigt, hvem de stemmer på. Prøv at høre. Radikale venstre er til, fordi vi vil have en politik, hvor vi har råd i fremtiden. Og det er til dine børn og mine børn. Det er, Gud hjælp mig da i endnu højere grad til de udsatte menneskers børn. Og det er uanset, hvilken etnisk herkomst de har. Men ikke desto mindre. Det er det, jeg er optaget af hver dag i politikklæden. De mennesker, der stemmer på det radikale venstre, det viser statistikken. Det er folk, som i deres dagligdag, når det gælder de job, de har, de boliger, de skal skaffe sig, ikke konkurrerer med de flygtninge, som I gerne vil have ind i dag. Vi vil ikke gerne have flygtninge ind. Det er den præmis, som simpelthen er forkert. Okay, du får der en ny formulering. Flygtninge, som flygter fra krig, død og ødelæggelse, dem synes vi skal tage os ordentligt af. Du har trukket et nyt spørgsmål i automaten. Det lyder som følger. De radikale venstre har ikke vælgere, eller meget få vælgere, der skal ud og konkurrere med de her flygtninge om de her job og boliger. Dem, der stemmer på det radikale venstre, er typisk, det viser statistikken, folk, der ikke skal konkurrere om job og om boliger med de flygtninge, der under jer måtte komme ind i landet. Ja, og så meget desto mere et ansvar har vi for, at det ikke bliver en kamp mellem udsatte grupper, så det enten er mennesker, som mangler et hjem, eller en flygtning. Det er da uværdigt. Men sandheden er jo den, at det er en kamp mellem udsatte grupper. Det har det været i 20 år. Jeg mener ikke, at flygtninge, at det er enten så passer vi på vores mest udsatte i det danske samfund, eller også så tager vi os af mennesker, som har krav på asyl i Danmark, fordi de flygter fra krig, død og ødelæggelse. Det valg hvor skal pengene vi aldrig så komme stille fra? Op som et enten. Hvor skal pengene så komme fra? Hvis du siger, det skal ikke gå ud over de danskere, der i forvejen har det svagest, man skal ikke tage job fra dem, man skal ikke tage boliger fra dem, hvordan skal det så finansieres? Ja, vi har prioriteret alle mulige, og jeg har ikke været med til det, og lagt stemmer til det, men der er alle mulige andre ting, der kan prioriteres. For eksempel? For eksempel en lettelse til dig, så du kan få gjort rent og få et håndværkerfradrag til det. Mm. Det her, det handler jo om, hvordan vi indstiller os kan til finansiere, politik. Kan det finansiere det her, Sofie Carstensen? Nej, men det her, det kommer til at koste nogle penge, og det skal vi kunne investere hvor skal de penge komme fra? Men problemet er jo, at vi kan blive ved med at rode rundt i den her og sige, hvis ikke jeg sætter et tal, så må jeg også selv betale ikke, for jeg det. Jeg beder ikke om et tal, nej. Men fordi synes, de er her jo, de her mennesker, de er her jo. Jeg siger, de er her, og de kommer, og hvis I havde magten, så ville vi tage imod flere flygtninge, end vi gør pt, ikke også? Nej, ikke nødvendigvis. Jeg ville da virkelig, virkelig håbe, vi kunne fordele dem i Europa ved at sætte skruen på. Og hvis det ikke kan lade sig gøre, og man fører jeres politik, så jamen prøv at høre, det kan godt være det. Du synes, at det er, men det er det eneste realistiske, alle andre Sofie Carstensen, du sagde for et kvarter siden, at vi kan godt tage flere, end vi gør nu. Det bliver en stor indsats, men vi kan godt gøre det. Jeg konstaterer bare, jeg sagde, vi kan tage dem, hvis vi skal tage imod de flygtninge, der så kommer, hvis det ikke skal gå ud over de svageste i samfundet, så kommer det til at koste penge. Hvor skal de penge komme fra? De skal komme fra, vi prioriterer dem på vores budgetter. Ja. Vi har for eksempel haft en række forslag, og så skal vi have udgifterne ned, og det får vi jo kun, hvis vi får folk til at bidrage fra dag et. Når jeg spørger dig, hvor pengene skal komme fra, kan du så give mere? Prøv at høre, jeg har da lige brugt 4 år i regering på at prioritere de her ting. Der kommer også flygtninge. Og som du husker, Sofie Carsten Nielsen, var det ikke alt, hvad den regering prioriterede, der var lige populært? Det er fuldstændig rigtigt. Så derfor spørger jeg dig. Men vi fandt pengene, og vi fik det til at hænge sammen. Men nu er der jo nogle vælgere, der gerne vil vide, hvor skal de penge så komme fra? Hvis det kommer til at koste penge, det siger du, at det gør, hvis ikke det skal gå ud over de svageste, så skal I vel også kunne gå ud og fortælle vælgerne, herfra vil vi tage pengene. Ja, og vi fremlagde et forslag til finanslov 2016, da det var tid til det, og der havde vi finansieret de her udgifter. Det er jo fuldstændig det samme opgave, som regeringen har. Så peg på det, du mener, er det rimeligste sted at tage pengene til præcis denne her voksende udgift. Prøv at. Jamen, det skal jeg nok, når jeg står med opgaven.
Du står med opgaven nu. Nej, fordi prøv at høre, jeg har jo lige fremlagt mit eget forslag til finanslov. Jeg peger der på steder. Vi sidder jo ikke og pinder ud og så siger, fordi du ved ikke, hvor mange der kommer i morgen, vel? Regeringen har lagt et budget, der hedder, der kommer 25.000 i år. Mm. Det er der fundet penge til. Mm. Det støtter vi da også. Vi vil have prioriteret anderledes. Mm. Vi vil have lavet værd med at lave et håndværkerfradrag, blandt andet fordi vi ikke tror, det virker. Vi vil have lavet værd med at sætte NOx-afgiften ned, fordi vi synes, det er rigtig ærgerligt, at der bliver udledt mere skidt i vores miljø, og det vil faktisk i øvrigt også føre en masse penge ind på kontoen. Du er egentlig i det her interview, men ikke sådan en til en. Du har sagt løbet af det her interview, at integrationspolitikken er på store områder faktisk slået fejl. Du har sagt, at det bliver en kæmpe stor opgave. Du har sagt, at det skal ikke gå ud over de svageste, så det bliver ikke billigt. Det vil sige, at de flygtningeudgifter, vi kigger på nu, kommer til at vokse, hvis man skal skabe de indslusningsjobs, I taler for. Så jeg siger bare, hvis der skal bruges flere penge på det her felt, og det er det, du siger, så må I også kunne anvise, hvor skal pengene komme fra. Ja, men de er anvist. Vi skal bruge flere penge på det her felt, og de er sådan set sat af på regeringens finanslov også nu. Og det her handler jo faktisk om at bringe udgiften ned. Siger du, at afskaffelsen af håndværkerfradraget kan finansiere det? Nej, der er sat penge af til de mange flygtninge, der kommer nu på regeringens finanslov men, i men vi er enige om, at en indslusningsjobsordning, koster mere end det, der er sat af nu, ikke? Jamen, det koster jo at have folk her. Ja, det koster så vi er enige om, at det koster den politik, du nu fremlægger med indslusningsjob, koster mere end det, der er sat af nu. Nej, der er ikke sammenlagt i forhold til, hvad det koster at have folk pacificeret i asylcentre eller flygtningelandsbyer, eller hvad de nu skal sidde i. Så du siger, at I vil anvise pengene, når der bliver anledning til at gøre det? Ja. Alright. EU har jo ingen konsensus på det her spørgsmål. Det, som I har sagt det sidste halve år, du sagde det også til det interviewet, det er, at I ønsker en anden fordeling i Europa. Hvis man indkaldte EU's regeringsledere til møde i morgen, så er jeg ikke sikker på, at de vil blive enige om en fælles flygtningepolitik, der vil være det radikale Venstres. Nej, jeg tror, at det bliver en måske rimelig hård løsning, der starter med, at man er nødt til at skrue rimelig brutalt til ved de ydre grænser. Det betyder jo også, at det er vi sådan set redde til. Ja, det radikale Venstre er redde til at skrue rimelig brutalt til ved de ydre grænser. Prøv at høre, det handler om, at vi skal have styr på, hvem der kommer ind i Europa. Der er vi, tror jeg, endda enige med Dansk Folkeparti. De synes bare, at det fedeste kunne være, hvis vi fik grænsebommene op om Danmark. Hvad vil de sige at skrue rimelig brutalt til? Det betyder, og det ligger faktisk også i det forslag, som kommissionen har. Det er præcis det gør. Når du støtter det, hvad vil de sige at skrue rimelig brutalt til? Det betyder, at man tager imod folk, der kommer til Europa i nogle modtagecentre, finder ud af, om man har krav på asyl. Mm. Og der er nogen, der kommer til Europa, som ikke har krav på asyl. De kommer nu rundt omkring i Europa. Før, når det gælder, de skal ud igen, så nu, når siger, det samme. Og så skal man fordeles mellem de europæiske lande. Det betyder også helt brutalt. Ja. Det, der er brutalt, er også at sige, du har krav på asyl, du er flygtning, du kommer fra krig, du er ødelægget, du kan ikke komme til Danmark. Du sagde det næsten du skal selv til før. Et andet hvor adskiller jeres politik om at, jeg citerer igen, skrue rimelig brutalt til ved Europas grænser, lave modtagecenter, hvor folk skal søge asyl, så de ikke søger herop. Hvor adskiller den politik sig fra det, Socialdemokratiet siger nu, og det, som Dansk Folkeparti har sagt? Den adskiller sig ved at have en værdig modtagelse, ved at vi ikke i Danmark laver symbolpolitik, som siger, nu tager gælder, vi værdierne fra når det gælder, dig, når vi sætter grænserne, 10% 90 øre ned i lommepenge. Men når det gælder grænserne, Europas ydre grænser, når det gælder modtagecentrene, når det gælder det faktum, at du ønsker, at folk skal søge asyl der, så er I enige med Socialdemokraterne og enige med Dansk Folkeparti. Jeg tror ikke, Dansk Folkeparti de har vist opgivet alt om det her. Vi er helt enige med Socialdemokraterne om, at det skal ske ved de ydre grænser. Jeg har bare ikke hørt dem rigtig aktivt inde i denne her debat, mens alle andre europæiske ledere sådan set jo kæmper lige nu. Det er rigtigt, der ikke er konsensus, men de sidder der og forhandler hele tiden. Så du siger, bare til sidste spørgsmål, kort svar, du siger, kan I lukke Europas grænser ved, som du siger, at skrue rimelig brutalt til, så er det den langsigtede løsning på problemet. Vi kan aldrig komme til at lukke Europas grænser fuldstændig, men vi kan få styr på det. Og det er den langsigtede løsning på problemet? Det er både den langsigtede og den, der meget gerne skulle komme inden for en overskuelig periode. Okay, Sofie Carsten Nielsen. Forløbig tak. Du kender reglen med rykkerplads med Grønstad. Sofie Carsten Nielsen, det var jeg. Aftens tredje og sidste gæst. I mandags udkom denne her hendes første bog. Den hedder Forbandet Barndom. Tag godt imod, mine damer og herrer. Sabrina Hasna, hun kommer her.